Hvad er type 2 diabetes? Denne video fortæller om, hvad der ændrer sig i din krop, og hvordan du kan leve et godt og langt liv med type 2 diabetes. Vi starter ved spisebordet. Det meste mad indeholder kulhydrater. Det omdanner vi til små sukkermolekyler i tarmen. Sukkeret bruger vores celler som brændstof, men for at cellerne kan optage sukkeret, er der brug for insulin. Insulin bliver produceret i bugspytkirtlen og fungerer som en nøgle til at låse cellerne op, så sukkeret kan komme ind og blive brugt som energi til kroppen. Hos personer med type 2 diabetes ændrer cellerne sig, så insulinen får sværere ved at åbne dem. Kroppen reagerer først ved at producere mere insulin, men efter noget tid kan kroppen ikke følge med mere, og produktionen falder. Da sukkeret får sværere og sværere ved at komme ind i cellerne, begynder det at hobe sig op i blodet, så blodsukkeret stiger. Type 2 diabetes udvikler sig langsomt, og for de fleste vil der være en lang periode uden symptomer. Over tid kan man opleve at blive mere og mere træt, fordi cellerne får mindre energi. Det høje blodsukker kan også betyde, at man tisser mere og er meget tørstig. Mange ved dog ikke, at det er forbundet med type 2 diabetes. Det er derfor vigtigt, at du snakker med din behandler, hvis du er i tvivl. Det kan nemlig være farligt at have type 2 diabetes uden at få behandling. Behandlingen går ud på at få blodsukkeret tilbage mod det normale niveau. Derfor får man medicin for at sænke blodsukkeret. Og nogen kan på et tidspunkt have brug for at tage ekstra insulin. Og da type 2 diabetes påvirker flere dele af kroppen, vil mange også få medicin imod for højt kolesterol og blodtryk. Udover medicin er sund mad og motion også en central del af behandlingen. Og hvordan kan det lige være? Når man dyrker motion, har muskelcellerne brug for mere energi, og de begynder derfor at blive mere følsomme over for insulin. Det betyder, at den insulin, man producerer, nu kan låse cellerne op igen. Mad og drikke med mange hurtige kulhydrater får blodsukkeret til at stige. Det gælder altså om at vælge sund og varieret mad, og på den måde holde et stabilt blodsukker. Og så hjælper det at tabe sig, hvis man er overvægtig. Selv små vægttab har betydning. Hvis man følger behandlingen, kan man først og fremmest opleve, at man får det bedre i hverdagen. Men det er også vigtigt for at forebygge en række følgesygdomme, som man kan få på sigt. Du kan læse om følgesygdommene på Videnscenter for Diabetes hjemmeside. Her kan du også læse om, hvordan man forebygger og behandler dem. Inden vi slutter, er der her et par gode råd til personer med type 2 diabetes. Gå til regelmæssige undersøgelser hos din behandler, og husk at tage din medicin. Fasthold de ændringer, du laver i din hverdag, og involver gerne familie og venner. Både rygning og diabetes påvirker dit hjerte. Derfor er det vigtigt at stoppe med at ryge. Tak fordi du kiggede med.